Det var dreng, som var sådan, når man var, når var syg, så var der ikke noget, der hed forældre. Far eller mors første sygedag til skolebarnet. Første sygdom, eller hvad fanden det hedder. Og der var længe øvedage. Så når man var syg, så kom man med den gamle på arbejde. Min far havde en landpost. Og min mor så lust, så vi var altid med min far. Min far han kørte post i området syd og sydvest og vest for Barsam. Han kom den anden uge til et meget smukt område, der hedder Katzi Bakker. Den ligger en 7-8 km ude i Hjørringvej. Og jeg har gode minder om at se ude ved Katzi Bakker og spise madpakke sammen med min far, når jeg var rigtig meget syg. Og den her sang handler blandt andet lidt om det. Den handler også om værtshus, vi har det her fra gatten. Ja. Ikke sted, man sådan kommer. Helt uden risiko for liv og lemmer. Møder gerne jukeboksen i hovedhøjde døråbningen, så er stemningen ligesom langt. Men på Fregatten, der var der en klaverspiller, der hed Luigi in Italiano. Og han blev legendarisk, fordi han var den første dansker, der forsikrede begge sine tommelfinger med ulykker. Det gjorde han fredag, så huggede han mand med en økse i weekenden, og så søgte han at få erstatning om mandagen. Men han fik det ikke. De hoppede ikke på den. Så han blev den første 8-finger keeperspiller på Fregatten. Og det er det sådan lidt country-sang. En lille smule langhår i det, men altså, jeg har ikke spillet det i mange år. Men nu går det godt igen, fordi de unge mennesker begynder at spille folkesang og bruge fiskerskæg og sådan noget. Det går ikke ret godt. Så lige for tiden, det må man alt. Alle popstjerner de blev en folkesanger alle sammen. De har opdaget, hvor penge de er nu. Fanden stod i at dele med trommeslager og bassister, når man kan. Har de fundet nu af. Steffen Brandt er ude at spille folkesang. Peter Agen står og spiller akustisk guitar. Det er fantastisk at se. I sø. Og Lars Lillehold står med en elektrisk guitar, der er rocksanger. Når Nancy hun får fri fra fisken, så råber hun sig hjem. Hun nætter sig og finder de fine kjoler frem. Når jeg selv har fodret minkerne, og det sidste bur er låst, så tager vi sammen på Fregatten for dans. Her er folk, vi aldrig før har set, men de fleste de er her tit. Luigi spiller op, de siger, han kan de nyeste hits. Og Nancy tager af bunden naris, jeg selv skal have min hof. Imens vi drømmer om det grøn græs derhjemme. Jo, for Nancy hun er landmands datter, jeg selv er hun og Katzi Bakker. Vi drømmer om det grøn græs derhjemme. Da vi var bitte, led vi altid efter svar. Og jeg vil aldrig, aldrig glemme, hvordan det var. Vi er ikke de sidste, der trækker os, men det er sent, når vi går hjem. Vi sætter os i køkkenet lidt. Vi lader døren stå på klem. Jo, for bitte mis, han er ude at strejfe, og Nancy kigger ned. Jeg tror, hun tænker på det grønne græs derhjemme.
Jo, for Nancy, hun er landmænds datter. Jeg selv er hun fra Kjeldsi Bakker. Vi drømmer om det grønne græs derhjemme.